Velkommen til Newspeak. Det er den 28. april, og her er vores korte nyheder. Jeg hedder Jeppe Juhl, og nyhederne i dag bliver helt uden de sædvanlige triste historier om mord, mordforsøg, voldtægter og voldtægtsforsøg og anden grov kriminalitet begået af migranter, asylansøgere og flygtninge, der er kommet herop til vores dejlige lande. Så det bliver lidt hyggeligere end sædvanligt. Vi starter i England, hvor den konservative indenrigsminister Theresa May nu direkte har foreslået, at England frem for helt at forlade EU i stedet bør opsige den europæiske menneskerettighedskonvention for selv at kunne kontrollere sin indvandringspolitik. Udtalelsen faldt i kølvandet på Barack Obamas opfordring til briterne om at stemme ja ved det kommende valg om deltagelse i EU. Jo, der sker ting og sager i England op til valget i juni. Og så skal vi en smut til Sverige. Her har lederen af Miljøpartiet, vicestatsminister Åse Romson, revet sig selv ud i et veritabelt uvær. Se lige hvorfor her. Ja. Nu har vi jobbet, nu har vi været ordførende for unge muslimer i svåre situationer som kring 11. september og lykken og liknande. Så det her er ikke... Sveriges vicestatsminister beskriver altså terrorangrebet mod USA den 11. september som ulykker. Jeg gentager, som ulykker. Men ikke engang i det sygeligt politisk korrekte Sverige kan man slippe fra den slags idioti. Åsa Romson og hendes partifælle og medminister Gunnar Fridolin har stillet deres mandater frit efter fortalelsen. Deres skæbne afgøres på et snarligt møde i Miljøpartiet. Men lur mig, om ikke de begge overlever. Og nu vi er ved Sverige. Her kommer der en god nyhed til alle jer, der abonnerer på det multikulturelle samfund. Der åbner snart, jeg har svært ved at holde masken, men der åbner altså snart et kamelcenter i den jødeborgske bydel Angered, tror jeg nok det udtales. Centeret skal ledes af derboende somalier. Jeg ser det lige for mig, svensker på kameler i Jødeborg. Ja, det er yndigt af det. Videre til etisk råd i Danmark, der har anbefalet, at regeringen indfører forbrugsafgifter på oksekød for at bekæmpe den påståede katastrofale globale opvarmning. Rationalet bag forslaget er nu fornuftigt nok. Det gælder simpelthen om at minimere de prutter, som produktionskvæg rent faktisk slår, og de står for mere end 10% af CO2-udledningen. Det skal skam nok være rigtigt nok. Nu mangler vi bare, at resten af verden fylder trop. En ting er sikkert. Får etisk råd deres vilje, så bliver dine og mine bøffer meget dyrere i fremtiden. I DR2's deadline fremturede mandefeministen Henrik Marstal og to andre tågehorn forleden og signalerede deres forargelse og dybe bekymring over, at popsanger Justin Bieber har fået lavet dreadlocks, I ved de der krøller, man kan få lavet i kruset hår. Den er vi altså lige stå et øjeblik. Dreadlocks. Forargelse og bekymring. Ja. Hvorfor egentlig? Jo, Bieber, der er hvid, har begået dødssynden kulturel appropriation, altså en form for kulturtyveri. Ord er næsten overflødet. Jeg synes, de alle burde ansøge om at blive optaget til næste års cirkusrevy. Havde jeg set det her indslag for nogle år siden, skulle man tro, at det var en kopi af Monty Python, men ja, det var, hvad de sad og sagde i DR2's deadline. Hold nu kæft. Vi slutter i Venezuela, hvor det mangeårige socialistiske eksperiment er ved at gå galt. Altså ligesom i helt, helt galt. Der er nu ved at ske det, der altid i sidste ende vil ske for socialistiske regeringer. Nemlig, de er ved at løbe tør for andre folks penge. Derfor har regeringen nu vedtaget at lukke ned for strømmen i alle byer, undtaget landets to største byer, nemlig Caracas og Vargas. Regeringen har også formanet landets kvinder til ikke at bruge hårtørre og strygejern. Årsagen er, at forsyningsnettet i Venezuela er fuldstændig nedslidt. Og det er der måske en god grund til, for hold nu fast. Gennemsnitsprisen for el har igennem en årrække været på ca. 60 kroner om året i Venezuela. Venezuelas snarlige kollaps kommer vi til at høre meget mere om, når de etablerede medier engang opdager det. Du har set Newsweeks korte nyheder. Jeg hedder Jeppe Juhl. Gud bevarer Danmark, men ikke den etablerede presse.